Fatma kom til Danmark, da hun var 3 år. Hun stammer fra Libanon. Som 13-årig, der bliver hun forlovet, og hun bliver taget ud af folkeskolen. På et tidspunkt forlader hendes forlovede hende, og så bliver hun forlovet igen, da hun er 15, og bliver gift, da hun er 17. Og hun bliver kun islamisk gift. Hun bliver gift på rådhuset, fordi at hendes mand mener, at det er en økonomisk fordel kun at være islamisk gift, fordi så står hun som enlig mor. Ja, ikke? I de næste, de efterfølgende 13 år, der lever Fatma på bistandshjælp, mens hun går hjemme, føder 3 børn, og manden, han viste sig at være både voldelig og kriminel, og det gik ikke bare ud over Fatma, men også børnene. Da hun endelig i en alder af 30 år kræver skilsmisse, der møder hun enorm modstand, ikke bare fra ægtemanden, der selvfølgelig ikke kan forstå, hvad han har gjort, men også fra familien, som synes, det er upassende, at hun bliver skilt. Onklen, som har viet dem, og også imamerne i Odense, de nægter at hjælpe hende, og den ene er endda så fræk at sige til hende, at hvis det er, at hun kræver skilsmisse og går fra manden, at så skal hun aflevere børnene til ham. Fatma er stadigvæk ikke blevet skilt. Hun kan ikke få den her mand til at skrive under på den her islamiske skilsmisse. Og i dag, der føler Fatma sig ikke bare svigtet af onklen, og imamerne, som hun siger, dem kunne man måske forvente det af. Hun føler sig også lidt svigtet af forældrene. De har så trods alt lært af det. Fatmas lillesøster er i gang med at uddanne sig til sygeplejerske og ikke gift og heller ikke været forlovet. Så. Men det, som Fatma også spørger, det er, hvordan kunne jeg blive forlovet i en alder af 13 år, og ikke blev taget ud af folkeskolen i Vollsmose, uden der var nogen, der stillede spørgsmål ved det? Hvordan kunne jeg blive gift et par år senere, og stadigvæk, hun var ikke myndig, altså hun var mindre år, hvordan kunne jeg blive gift, uden der var nogen, der reagerede? Hvad med sundhedsplejersken, der kom i hendes hjem? Hvad med skolelæreren? Hvad med alle de pædagoger, hun har været i kontakt med, på grund af problemer derhjemme, med både manden og med børnene? Hvor har de været henne? Alt er ikke lige godt. Vi skal simpelthen kunne stå fast på, at nogle ting er bedre end andet. Den fejl har vi begået alt for længe. Vi bliver nødt til at sige, demokrati, alle de der principper, vi hylder, vi bliver nødt til at holde fast i dem. Og når det gør ondt, så skal vi holde fast i dem. Den dag, da Charlie Hebdo-angrebet skete, der kunne vi alle sammen stå på Facebook og sige, at vi hylder ytringsfriheden. Men det er, når det krasser og gør ondt, at vi skal holde fast om den. Jeg vil bare sige, at Elmas sagde før, at muslimer er ikke ligeværdige. Og en af grundene er, at man kører netop med den tankegang, at vi kan ikke fortælle en følger af politisk islam, at vedkommende tager fejl, og at man har ret, eller man kan ikke kæmpe for et alternativ til den politiske islam, af hensyn til almindelige muslimer. Men vi kan godt sige til alle mulige andre, som vi er uenige med, at de tager fejl, og vi har ret. Jeg kan godt, hvis jeg sidder her og udpersonerer mit had til Liberal Alliances skattepolitik, og hvor let jeg kan fordrage det, så er der sgu ikke nogen, der går hen til mig og siger, har du nu tænkt på, om Anders Samuelsen føler sig truffet et eller andet sted dybt inde i hjertet? Og så er der nogen, der siger, at det er fordi, Anders Samuelsen ikke er en del af en minoritet. Men hvis man ser på, hvor mange mandater Liberal Alliance jeg egentlig har. For det første, altså der møder 200 mennesker op til en demonstration, når Siad skraber 20 vindjakker sammen og holder en nynazistisk manifestation. Dem kalder vi stærke. Når Hizb ut-Tahrir kan samle en kæmpe bunke unge, sunde og rask udseende mennesker, blomsten af Danmarks fremtid, så kalder vi dem en del af en svag minoritet. Det er altså tosset. Men jeg ved også, at den kære David Træs, hvis han havde siddet her, så havde han nok højst sandsynligt sagt noget af samme stil, at man skulle lade være med at udbrede vores majoritetsforståelse af frihed som værende det allerbedste. Jamen, hvis minoritetens frihedsdefinition er tilpas for den enkelte, fred være med det, men det kan vi jo se, det ikke er. Hvis den enkelte kvinde finder det tilpas, at hun skal være jomfru, til hun bliver gift, fred være med det. Men når jeg så ser, at der er 3.000 plus officielle rekonstruktioner mødt om, fordi der er et minoritetsrygtesamfund, der dikterer, hvordan en kvinde skal se ud, så kan jeg jo så sige, så fungerer det jo ikke. Altså, man gør dem en bjørnetjeneste ved at sige, at det er jo, vi skal ikke gøre til herre over for dem. Jeg er jo netop en del af den minoritet. Altså, jeg jo, så når jeg gør det også, så er det da også et vidnesbyrd om, at det er ikke okay for flertallet også. Fordi jeg ved da også, at der er mange piger som mig selv, men man er også bange for at gå derud, fordi man netop bliver slået ned af sin egne også. Det er fordi, nu siger du, majoritetssamfundet har også en, hvad skal man sige, en kritisk tilgang til,
nyankomne eller efterkommere af flygtninge eller indvandrere, ikke? Jamen, de er også hammerne dårlige selv til at sige, at jeg er dansker. Jeg anerkender, at der findes diskrimination. Jeg anerkender, at der er nogen, der vitterlig, altså som til lige siger, så kommer ud i samfundet og bliver mødt med en sådan kritisk tilgang. Men vi fødes alligevel i et velfærdssamfund, hvor vi alle sammen bliver stillet de samme muligheder, som hvor vi alle sammen i princippet kan opnå dem, alt efter hvilken, altså, hvor meget flid man nu ligger i det. Og det der med at sige, at nogle nydanske mænd fødes sådan tre trin lavere ned end andre, jamen altså, så giver det jo ikke nogen mening i forhold til søstrene jo. Altså, det handler også om frelæggelse af personlig ansvar, det gør de også. Der er ikke nogen, der er jo ikke nogen, der sidder på en uddannelsesinstitution og siger til dig, du må ikke tage den her uddannelse, fordi du er brun. Det er der jo ikke. Så det her, det er også med at give dem noget ansvar, til at sige til dem, hey, altså, I får faktisk de samme muligheder. I er jo stillet lige så godt privilegeret som alle andre. Det, jeg henviser til, det er, at der er en muslimsk underklasse i Danmark. Der er en ny underklasse i Danmark. I gamle dage ville man kalde det et nyt proletariat. Det er der simpelthen. De er bagud på point massivt. Det er det, jeg mener. At de bliver født ind i familier, hvor de fører sygdomsstatistikker, kriminalitetsstatistikker, fattigdomsstatistikker, osv. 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 Det gør de jo. Man bruger altid ghettoerne som undskyldning. De fødes i en ghetto. De har ikke de samme muligheder. Prøv at høre. Samtlige. Jeg ved godt principielt, at der er de samme muligheder. Mm-hmm. Det er jeg der fortaler for. Og jeg er der som socialist fortaler for. Og hylder, at man har lavet et velfærdssystem, der betyder, at alle kan komme på og tage en gymnasial uddannelse. Det skal der slet ikke være nogen tvivl om. Men vi skal lige skille tingene ad. Det er en underklasse, jeg taler om. Det er det jo. Og hvis vi ikke i talsætter det, så kan vi ikke gøre noget ved det. Det er bare det, jeg prøver at sige. Der, hvor jeg også føler, at jeg bliver svigtet enormt meget, og nu skal jeg forsøge at ikke blive for vred. En ting er venstrefløjen, højrefløjen, alle de her politikere. Hvor alle de piger, som går igennem det, jeg har gået igennem, eller som stadig, altså som er kommet over på den anden side, det er grund til, at jeg overhovedet spørger, det er jo også der med, jeg er unge piger bag ned bagved, ikke? Danske piger med anden etnisk baggrund. Når jeg går ud i den offentlige debat, et tale sætter personlig frihed, og uanset hvordan I end tolker den, jeg savner sgu også bare noget opbakning fra jer, fordi jeg, altså groft sagt, jeg er ligeglad med politikere. Ja, det er jo jer. Det er jo jer i virkeligheden. Det er jo jer, når jeg møder ude på institutionerne, eller når vi læser sammen, eller når vi møder hinanden. Det er jo der, jeg også føler, der er et kæmpe svigt. Fordi vi et eller andet sted alle er med til at opretholde nogle mekanismer, der undertrykker os alle sammen på hver sin måde. Og jeg tænker bare, synes I, det er okay? Hvordan løser vi integrationsudfordringerne? Det gør vi ved, at for det første, så skal vi tage et opgør med de skide ghettoer. Undskyld mit fransk. Folk, der påvirker hinanden negativt, ved at bo sammen, folk af samme afstamning, samme socialklasse, samme kulturelle socialklasse, det går altså ikke, at de bor sammen. Og så skal man ikke prøve at relativere det og sige, jamen, der er jo også ghettoer i Hellerup. Nej, de er jo ikke, de påvirker ikke hinanden negativt. En anden ting, man er nødt til at løfte de her mennesker socialt og kulturelt. Hvordan løfter man dem socialt? Jo, man får de der 6.400 langtidsledige indvandrerkvinder væk fra kontanthjælpen, ud af kontanthjælpen. Sådan gør man det, ikke også? Så lærer de at tale dansk, de kommer i beskæftigelse, de får nogle danske kammerater, som de kan invitere med hjem og byde på hummus, og så bliver de bedre mødre for deres børn. Fordi en mor, der taler dansk, der har gode danske bekendtskaber, er altså en bedre mor for sit barn. Hvis moren ikke taler dansk hjemme, så bliver barnet også dårligt til dansk, og så ender Hassan som en af de der mange andre tusind indvandrerknægte, som kun taler arabisk halvt og dansk halvt. Og kulturelt, hvordan løfter vi dem kulturelt? Kender I Kåre Bluitgen? Fantastisk socialist, som i starten af 00'erne skrev en debatbog, der hedder Til gavn for de sorte. Vi skal ikke kun måle og veje ligestillingen på baggrund af parametre som uddannelse og beskæftigelse. Senja Stampe tager fejl, når hun siger, at ligestillingen ikke halter, når brune piger overhaler brune drenge på de videregående uddannelser. Det er noget værre vrøvl. Det, der virkelig betyder noget, er den seksuelle frigørelse, og så retten til selvbestemmelse. Retten til selvbestemmelse over egen krop og egen følelser. Ja.